Vores sol er langt fra den eneste stjerne i universet, der har planeter kredsende omkring sig. Astronomerne har fundet over 350 planeter omkring andre stjerner i Mælkevejen, og de finder hele tiden nye. En planet, der kredser om en anden stjerne end solen, kaldes en eksoplanet. De fleste af de eksoplaneter, astronomerne har opdaget indtil videre, er store gasplaneter, ligesom Jupiter. Men i takt med, at astronomernes instrumenter og metoder bliver mere og mere fintfølende, opdager de også mindre planeter. Når astronomerne leder efter eksoplaneter, kigger de på stjernerne. Hvis en stjerne har planeter, hiver planeternes tyngdekraft i stjernen, og det får den til at bevæge sig lidt. En anden måde at opdage en eksoplanet på er, at stjernens lys dæmpes en smule, når planeten passerer ind foran stjernen i sin bane. Et af de helt store spørgsmål er, om der findes liv på nogle af de fremmede planeter. Eksoplaneterne ligger alt for langt væk til, at vi kan besøge dem eller sende sonder ud til dem. I stedet kigger astronomerne på, om planeterne har en atmosfære, og hvad den atmosfære består af. Hvis atmosfæren indeholder nogle af de samme ting som Jordens atmosfære, kunne det måske betyde, at der findes liv på planeten. Astronomerne undersøger en eksoplanets atmosfære ved at kigge på det lys, der har passeret gennem den. Alle kemiske stoffer sætter deres eget fingeraftryk i lyset, og det udnytter astronomerne til at finde ud af, hvad atmosfæren består af. Endnu er astronomerne kun lige begyndt på denne form for søgen efter liv langt ude i Mælkevejen. Kun fremtidens forskning vil vise, om de finder noget.